indledende manøvre til at starte industri motor her. Forsmøring med tryk i en tørn, sådan her gang inde. Gamle skibsmotor, industri diesel. Bygget i Holland. Besøg af Aarhus Maskinmesterskole her. Stødstænger her. Industri, 200 hestekræfter, diesel, kølevandskøle, trykluftstart, hollandsk, doneret af Fornes skibsophug, som ligger lige et par kilometer herfra i Grenå. I 1951 blev coasteren Sandetti søsat i Holland. På et ukendt tidspunkt blev hun indflaget i Marstal og døbt Anne Birte. Da hun ikke længere var rentabel som coaster, blev hun omskolet til husbåd og slog derefter sine folder i det københavnske sø- og kanallinje. Industrimotor.